Hey, hvad så YouTube? Armeskud her, og velkommen til første episode af min sommervlog. Den her episode vil jeg bare lige vise jer rundt på her, hvor vi starter. Det er på båden, og her bliver det næste 14 dage. Og så bliver det måske lidt mere spændende, fordi så bliver det Barcelona. Så inden jeg starter, så vil jeg bare sige, at I skal huske at subscribe til min kanal først og fremmest, også den her selvfølgelig, hvis I vil blive ved med at følge mine videoer. Og en anden ting, som jeg også rigtig gerne må gøre, det er at slå det like-button i nødderne. Ja, i nødderne. Okay. Lad os gå i gang med at vise jer lidt ovenpå. Altså, vi har jo min hytte, som er her. Toilettet, som er her. Og så selve hovedstuen. Nu er det vinduerne, som er der. Det er vores gummibåd, som bliver pustet op snart. Jeg kan ikke sige, hvornår det er endnu. Men snart. Snart. Det er ikke at der bliver video i den, bare hvis jeg taber min telefon i vandet. Ja, det er så godt. Så lad os bare starte med at sige, der er måske lidt rodet noget i bunden med båden, hedder det, i bunden. Men altså, det bliver bedre på et tidspunkt. Altså, her har vi udenfor, ja. Hvor det er, vi styrer, når vi er ude at sejle og sådan noget. Og vi skal ud at sejle i morgen, så der kommer nok også en video. Og ja, højst sandsynligt, mens vi er ude at sejle. Vi ligger i Odense Havn, eller en del af den, tænker jeg. Pas det, det er Odense Havn. Det er stort. Men, og for i morgen sejler vi til Juelsminde. Så ja, næste video bliver nok i Juelsminde eller ude på vandet. En af de to ting. Så jeg vil gå ned med mig.